Findes der liv uden for jorden? Det er et af de helt store spørgsmål, der knytter sig til vores forståelse af universet. Liv, som vi kender det, kræver forhold, der ligner dem, vi har på jorden. Men planeter som jorden er uendeligt små, sammenlignet med universet. Trods det har dansk forskning bidraget til, at der er fundet mange planeter, hvor liv kan være muligt, og flere er i vente. Jørgen Christensen Dalsgaard er en af de førende aktører i studiet af stjernernes struktur og undersøgelse af egenskaberne for planeter i kredsløb om stjernerne. Jørgen Christensen Dalsgaard har bidraget til NASA's Kepler-mission, hvis hovedformål var at finde jordlignende og beboelige planeter omkring nærtliggende stjerner. Og senest er han inddraget i NASA's kommende planetmission TESS, hvor en satellit opsendes i 2017. Jørgen Christensen Dalsgaard fortæller om sit arbejde. Vi ved nu, takket være Kepler, at der er planeter omkring stort set alle stjerner i Mælkevejen. Og det vi så gør, det er at udvælge nogle af de stjerner, hvor vi har fundet planeter med Kepler, og så bestemme de stjerners egenskaber. Blandt andet, vi kan finde ud af, hvor store stjernerne er, og det har igen noget at gøre med den måde, de skælver på. Store stjerner skælver langsomt, og små stjerner skælver hurtigt. Så vi kan lave en meget præcis bestemmelse af stjernernes størrelse. Vi kan bestemme stjernens masse. Og vi kan også ved hjælp af vores målinger bestemme, hvor gamle stjernen er. Og det er jo vigtigt, hvis man har et planetsystem, at vide, om det blev dannet for 100 millioner år siden, eller om det er 10 milliarder år gammel. For 20 år siden vidste vi ikke, om der var planeter omkring andre stjerner. Vi kendte kun vores eget solsystem. Nu ved vi, at der er masser af planeter. Vi ved også, at der er masser af planeter, hvor forholdene er sådan, at der kan være flydende vand på planetens overflade. Og det er også til en vis grad takket være vores arbejde. Og det næste spørgsmål, og det som egentlig ligger til grund for hele mange af de her projekter, vi arbejder med, det er spørgsmålet, om der kan være liv på de planeter. Vi ved, at forholdene er sådan, at der er mulighed for det. Men vi ved ikke, om liv automatisk vil udvikle sig, hvis forholdene er til det. Og det er så det næste skridt, som bliver et meget stort skridt, som vil tage mange år, at finde ud af, om der er tegn på liv på nogle af de planeter, som vi nu har opdaget med vores undersøgelser. At få Carlsbergfondets forskningspris, det er selvfølgelig en meget, meget stor ære, som jeg er utrolig glad for. Pengene er heller ikke så dårlige at få, men det er klart, at den anerkendelse, der ligger i det, blandt mine kolleger i Danmark, den betyder rigtig, rigtig meget.